ålen. Den kaldes ferskvandsålen, den europæiske ål og Anguilla. Facts om ålen. Hvor gammel kan en ferskvandsål blive? En ål kan blive op til 88 år gammel. Hvor meget kan hanålen veje? Omkring 0,3 kilo. Hvor lang kan en hanål blive? Hanålen kan blive op til 50-60 cm lang. Hvor lang kan en hundål blive? En hundål kan blive op til 150 cm lang. Hvor meget kan en hundål veje? En hundål kan veje op til 6 kg lang. Ålens cyklus. Det starter med, at den gyder, og så får den æg, og ud af det æg kommer der larver, og det er æggene der, ja. Og så kommer der en lille glasål ud af larverne, og efter at de har været små glasål, så bliver de over til ferskvand, og der lever de så indtil de bliver en blankål. Føde. Hvad spiser en ål? Ålen er et rovfisk, og derfor spiser den alt, som passerer forbi dens mund. Made by Leah and Maria.